Velkommen til Tolstrup. Et sted, hvor relationer er i fokus, og der er plads til alle. Vi tror på, at de bedste historier er dem, der er ærlige. Og vores historie handler om engagement, fællesskab og grønne løsninger. Vi går op i kvalitet og glæden ved at gøre en forskel. Siden 2015 har Tolstrup vokset sig fra en lille virksomhed til en anerkendt spiller i branchen. Gennem årene har vi udviklet os og tilpasset os, og i dag er vi en dynamisk arbejdsplads, hvor innovation og åbenhed driver os fremad. Vores succes bygger på et stærkt lederskab, løbende udvikling og evnen til at tilpasse os markedet. Vi er stolte af den mangfoldighed, der kendetegner vores arbejdsplads. En fantastisk arbejdsplads. Den Svend, jeg har kørt med, den mellemleder, jeg har, topledelsen, vi snakker lige i øjenhøjde. Det gør bare, at jeg elsker mit arbejde. Det handler om at udvikle sig sammen, gribe mulighederne og vokse. Når vores medarbejdere trives, skaber vi værdi og opnår de bedste resultater ved at løfte i flok. Hos os har vi frihed under ansvar og sørger for, at alle medarbejdere får de bedste betingelser for at trives. Vi tilbyder opkvalificering og arbejder aktivt for et sundt og inkluderende arbejdsmiljø. Det er vigtigt for os, at vores medarbejdere føler sig trygge, stolte og motiverede. For vi ved, at de er nøglen til vores succes. Her hos Tolstrup, der har vi frihed under alt ansvar, og det gør, at man har rigtig gode frie rammer til at få planlagt sin dag. Hos Tolstrup arbejder vi aktivt med bæredygtighed og ESG. Vi tager vores ansvar for klimaet og samfundet alvorligt, og det skinner igennem i alt, hvad vi laver. Lige fra grøn drift, pleje og vedligehold til anlægsprojekter, naturbaserede løsninger og vintertjeneste. Vi arbejder tæt sammen med kommuner, forsyningsselskaber og private virksomheder, og vi lægger vægt på kvalitet, miljøhensyn og stærke kunderelationer. Uanset størrelsen på opgaven, sørger vi for, at udendørsarealerne altid er smukke og velplejede. Året rundt. Hos Tolstrup handler det om at skabe gode løsninger sammen og bygge stærke relationer. For vi ved, at græsset er grønnest, hvor der er plads til alle, og hvor vi sammen kan gøre en forskel.